Yo, what's up med Jan Grandison her? Du var halvt sort. Yo, what's up Team Fitbar Tyrker? Jan Grandison her. Bum. Hvad var det? Det var lige det undergutter. Nå, tak for det. Jeg spurgte på Instagram om folk, eller det gjorde faktisk ikke. Der var en, der skrev til mig, og der er også før til, når jeg har rejst. Hey Tyrker, hvordan pakker du din kuffert, når du skal på ferie i forhold til træning og kosttilskud osv.? Så derfor tænker jeg, ved du hvad? Fremragende, for jeg har faktisk taget en del kosttilskud med, fordi folk er bange for, at det bliver, for eksempel, folk kan godt tro, hvad skal man sige, kreatin ligner kokain, eller protein eller pulver, fordi så tror tolden, når man bliver stoppet det ene eller det andet. Nå, så for, lad os komme i gang. Det her, det er min kuffert. Jeg har selvfølgelig kun én kuffert, og så har jeg to. Synes jeg at sige, hvad er det, du laver? Sådan her. Den er jo lidt rod, fordi jeg bare har åbnet. Men jeg har ikke pakket den ud med vilje, fordi jeg skulle lave den her video til jer. Men den er lidt rød. Anyway, jeg har altid en hoodie med, men det har jeg i min håndtaske. Nej, det glemmer jeg at sige. Jeg har altid den her taske med. Lige meget hvor jeg tager hen, så har jeg altid den her taske med. Og det har jeg, fordi at alt, hvad der hedder elektronik, som computeren, ved jeg, kameraet ligger her i, fordi jeg bare skulle pakke det hurtigt. Kameraet her. Og det kamera, jeg filmer med, det ligger altid i den her, for jeg tør simpelthen ikke lægge den der, hvis den kuffert bliver væk. Oplader og sådan noget, ikke? Fordi det koster lige ved 13.000 det her, og min MacBook koster 12.20 og sådan noget, ikke? Så det vil bare være fucking nødder, hvis jeg mister det. Og derudover så har jeg altid, et sæt sko i tasken her. En t-shirt, trøje og en tanktop. Og et par underbukser og et par strømper. Det har jeg altid med i tasken her. Og nu tænker jeg, hvorfor har du det? Det har jeg lige præcis, fordi at hvis jeg nu mister min kuffert, så skal jeg bo i det samme tøj. Så har jeg lidt at gå på, fordi der kan jo godt nogle gange gå 2-3-4 dage før, at når man har mistet sin kuffert, at jeg kommer til hotellet. Udover det, så har jeg også altid... Proteinbar. Ja, i køleskabet. Og i køleskabet. Ja, lagt dem, så de er kolde. Ja. God tip. Altid kolde. Her. Så har jeg altid en god håndfuld det med, fordi at før man lige finder plads, det er sted, man er på ferie, eller hvor man skal være, så det ikke altid sådan nogle fitnessforretninger, så skal man altid lige ud og køre efter det. Men så er det altid godt lige at have en proteinbar, som ikke snakker alt muligt andet. Nå, det var så min lille, hvad skal man sige? To-go-taske. Og hvis jeg kun skal for eksempel til Barcelona i 3-4 dage, så bruger jeg kun den, så har jeg aldrig kunnet få den med. Så pakker jeg den bare lidt mere til. Nå, nu kommer vi til det sjove. Det her, det var bare sådan en rugbyspiller, jeg fik til jer, der har set min Instagram, så har jeg haft total ræs og mave, så det har ikke været så fedt. Nå, anyway, jeg har... Jeg stiller mig herover, Tutter. Ja. Så kan jeg sådan, rigtig sådan, så kan man rigtig se, hvad du har. Ja, jeg ligger lige der, så vi kigger væk. Nå, jeg pakker selvfølgelig altid 1-3 sæt sko, som jeg kan skifte sig, og jeg tager altid bløde sko med, fordi at... Man går meget, så jeg gider ikke have sådan nogle flere sko med og sådan noget. Og hvis jeg endelig skal, så køber jeg bare et par fish sko i de der bazaar. Men jeg tager, hvad kaldte du det? Fish. Jeg tager altid tonsvis af shorts med. Det gør jeg altid. Så tager jeg altid et par joggingbukser med. Og nu tager vi bare hensyn til, at det er et varmt land. Jeg rejser aldrig til et nærmest koldere land. Kun når jeg skal over til fodbold eller sådan noget. Men så tager jeg altid et par joggingbukser med, og jeg tager altid de tyndeste med. Og i det her tilfælde har jeg taget en masse forskelligt med, t-shirts og så videre, fordi at vi skal være her rimelig lang tid. Jeg tager rigtig mange par underbukser med, fordi at... Fordi hvad? Fordi jeg bader meget og sådan noget, så gider jeg... Fordi du bader meget? Bader og træner meget og sådan noget. Så derfor har jeg rigtig meget... Jeg skynder mig lige, så det ikke bliver alt for lang video. Altid mange t-shirts og shorts med og sådan noget, ikke? Og strømper. Her. Men du har i hvert fald ikke lige så meget med, som en pige har med. Ej, altså, du har måske 8 t-shirts. Det er en fyr, vi snakker om. 8 t-shirts, 8 par shorts. Ja. Agtigt. Du har ikke meget mere med. Og vi skal være en hel måned. Ja. Og til jer, der ikke måske ikke set det på kanalen, så har jeg lige i gang med at finde ud af, at vi skal bo i udlandet. Så derfor har vi valgt at tage til Thailand en måned. Så kommer vi hjem en uges tid. Og så tager vi til Mexico en måned, bare lige for at mærke efter, om det er det, vi gerne vil. Det er derfor, vi er her. Så har jeg altid en enkelt eller to kasketter med. Jeg lader lige det her lige, for det kommer vi til det gode. Det er det, I gerne vil se, ved jer. Og så har jeg altid et par
fine bukser, men man ved aldrig, hvis man skal ud og spise eller sådan noget. Så gerne så tynde som. Det skal lige siges, at det er faktisk så varmt hernede lige nu, at det faktisk ville være ulideligt at have de tynde, lange bukser på. Men det er godt at have det, hvis nu præcis. Et eller andet. Så, og alt det, der ligger her i det tøj, så jeg springer lige rundt i det, fordi at nu kommer vi til det sjove, som I har ventet på. Her, det er det proteinpulver, der Sara kan lide, og det stinker i hele min taske, for det er sådan en kokosmør, og det kan virkelig lukke nu. Så har jeg taget en flyvergang med. Den her, no name, jeg gider ikke sige mere, for jeg får altid ballade, hver gang jeg siger en eller anden flyvergang navn her på kanalen. Men den helt nye bøtte her, som jeg bare har taget med, og jeg er ikke blevet stoppet af noget. Jeg har taget så til altid det med, så der har aldrig været noget. Og jeg er egentlig aldrig blevet stoppet i en 12 for at blive tjekket der, men jeg har hørt folk, der er blevet stoppet. Man kan altid lige forklare sig ud af det, fordi at, folk ved jo godt, hvis man træner og sådan noget, ikke? Er det fordi pre-workout, det er ulovligt nogle steder, at du tænker i forhold til... Jamen, der, altså, mange lande er noget for pre-workout ulovligt at sælge, men ikke at bruge det, for eksempel. Okay. Men det er bare det der tanken med, at det ligner pulver, altså kreatin ligner fuldstændig kokain og sådan noget, ikke? Jo. Og så har jeg taget strips med, det gør jeg også altid stort set. Og hand grips, ja, jeg tager det bare med, for det ligger i min taske, så gør man sådan, det fylder ingenting. Det er bare rart at have med. Tænk nu, hvis jeg begynder at få ondt i mit håndled, eller skal køre nogle dødløft, eller et eller andet, så er det bare rart at have strips med. Og så har jeg mine hårvitaminer med, altid. De er endda, hvad hedder det, sukkerfri, dem her? Nej, ikke dem der. Er det ikke dem? Nej. Så er der nogen, jeg har haft, der har været sukkerfri. Ja, så fik jeg sådan en pillboks, fordi at, jeg hader simpelthen det her. Hver eneste dag i alle de vitaminpiller, jeg tager, så jeg har købt sådan en her. Men den har jeg ikke noget at pakke ud i nu, så den smager bare ned komfort. Det er meget smart. Ja. Altid med roll-on, min toilettaske her. Der har jeg altid, nu er den så godt nok proppet med voks og shampoo, fordi vi skal være her så lang tid og... Hvad skal man sige? Tandbørser, han har plads til mine parfumer deri. Men jeg har taget to af mine parfumer med. To af de gode med her. Den der er godt, den er virkelig god. Hvad er det? Det er Dior. Dior, ja. Sindssygt god. Og de her, den her kender I stort set alle sammen. Ja, den kender alle. Ja. Klassikeren. Den her, hvis jeg sprøjter den på en t-shirt og har brugt den og har lagt den til vask og vasker om 2 dage, 3 dage og tager den op, så dufter den stadig af parfume, så det er virkelig lækkert. Selvfølgelig har jeg også taget den her med. Fuld support. All the way, hele vejen rundt. Boom. Hvorfor er det, den egentlig ikke ligger i din håndtaske, hvis du mister din kuffert? Ja, fordi den her, den kommer sikkert til mig. Okay, det er sådan en, der bringer lykke, så du ved, din kuffert kommer fra. Så, lad mig lige høre, hvilke hold holder I med at smadre jer alle sammen, hvis I ikke skriver United. Skriv lige med kommentarfeltet. Hvad er det værste fodboldhold, de kan skrive? Det der også. Hvis de skriver Chelsea, Liverpool eller Manchester City eller sådan noget, så bliver jeg altså blokeret. Okay. Så er der sådan nogle små shampooer, dem siger vi ikke, hvor vi har fra. Men vi har ikke været til reality award, hvor de var noget goodiebags. Og vi har ikke gået rundt og taget dem fra alle de goodiebags, der blev efterladt. Det har vi altså ikke. Det kunne vi virkelig ikke finde på. Og det var slet ikke derfor, vi kom. Nej, det var ikke vores. Nogle piller her. Det er sådan nogle, der øger, hvad skal man sige, sædkvaliteten i forhold til, f.eks. nu prøver vi at få børn og sådan noget. Det er vist det, der skulle være klinisk dokumenteret, at det virker og sådan noget. De er også fucking dyre. Ja. Og så de her seje poser her fra SNC Reklame. Cirka 10 URK'er, 10, hvis I sparer 10% både på hjemmeside og butikker. I butikken nævner I bare mit navn. Ellers så er det både på nedsatte varer og ikke nedsatte varer. Men det er rigtig rart, at der er de her små poser i stedet for de der store spam, for de fylder rigtig meget. Udover det, så havde de lige sådan nogle her også, de havde fået hjem, sådan nogle 10 kroners poser. Så det synes jeg også bare var rart, at jeg lige kunne tage med. Hvor fanden ligger alle mine andre vitaminpiller hen? Har jeg ikke taget dem med? Har du ikke taget det? Nå, jeg sagde jo bare, at jeg ville købe dem hernede. Nå ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det var fordi, at Tyrker, han var sådan, at jeg havde pakket 2 kufferter, og det synes han ikke, jeg skulle. Så han prøvede at tømme sine kufferter, for at jeg kunne proppe noget over i hans, men jeg kunne ikke slippe 2 kufferter alligevel. Ja. Nå, men de ligger derhjemme. Det er rigtigt. Det skal vi lige have købt. Ja, det plejer jeg også at have med. Det er jo derfor, du har taget den her med, jo. Men jeg tog dem her med, det var de vigtigste. Ja. Men det var ligesom det, som jeg har i min kuffert. Hvad plejer du at spise vitaminpiller, skat?
Fisk og olie, det er tre vitamin, det behøver så nok ikke hernede, fordi der er så meget sol. Og frugt og sådan noget, ikke? Multivitaminpiller og kalk og den der magnesium. Ja. Sådan der. Det er det, du plejer at spise, og du spiser det hver evig eneste morgen, yes, faktisk. Ja, ja. Så, men ja, nu har jeg fået et indblik i, hvad jeg har i min kuffert. Det var ligesom... Så laver du lige en gennemgang af, hvad jeg har pakket i min... Har jeg tid de næste 2 timer til at sidde og se mig? Har du lige lavet roomtour, hvor vi bor henne? Jamen det kommer i, det kommer fra familien A til. Nå, okay. Så den kan jeg følge familien A til, for der kommer meget mere her fra Thailand af. Yay!